på inderbanen i den hvide, der er det Lasse Bjerre, som jo har været lidt omkring, kan vi sige, i forskellige danske ligaklubber. Og så med den røde, så bliver det Nikolaj Klint, den gule, René Bak, som jo skuffede lidt i den her kvalifikation, som vi har talt om, skal torsdag i Fjeldsted. Og endelig så bliver det jo Benjamin Basso, C-køren, i den blå hjelmfarve. Så meget jævnbytte igen, som du siger, de to B-kører, der holder i midten, har måske ikke lige leveret det, de skal indtil videre i år, og så er der to unge drenge, som gerne vil det også. Ja. Så starten både her til det andet heat. Og det er faktisk gæsterne, så René Bak, som med den gule hjelmfarve er skudt ud i økonomien. Nu kommer Benjamin Basso, kører han forbi med en blå hjelmfarve, hjemmeholdets kører. Det gør han ind i hjørnet, han kører forbi René Bak. Og så har vi Lasse Bjerre, der ligger tre og sidst. Lidt overrasket måske en Nikolaj Klint, som stadigvæk ikke helt har fundet formen endnu. Og Henrik Møller, det var jo meget godt, at jeg ikke skulle forsøge at spille klog inden det her heat 2, det startede. For jeg ville jo have peget på Nikolaj Klint, som måske sådan lidt en svag favorit i det her heat. Jamen det er på papiret, burde han selvfølgelig også være, når han kæmper lidt med Lasse Bjerre nede bagved. Men unge Benjamin Basso fortsætter formen fra i mandags, hvor han vandt den ungdomskvalen i VM-EM i Grindsted, hvor han stod øverst på skammel. Men René Bakker ikke gav op, han kæmper med lidt spredning fra de forkørende til de bagerste i det her heat her. Og René Bak, han har ikke gennet op. Han kommer lidt ind på ham nu. Basso, han afviser Benjamin Basso. Han ser ud til at klare det. Kan Klint gøre noget ved det sidste? Så et hurtigt tilbagesvar. Lidt med en god ting fra Holsted, som får at tage den 3-3 af det hit her for at holde Klint ned på sidste pladsen. Men igen, det er en Benjamin Basso, han kører dobbelt op i England i både Glasgow og Peterborough, så det er jo en kører, der har kørt rigtig meget. Det er nogle gange det, som vi snakkede om i starten, Chris, det er, at har de været ude at køre en del, er de bare lidt mere i form, er de lidt mere skarpe, har de holdt lidt mere ved startsnorene end de andre, så er det altså bare lige 5% i starten her, de er bedre. Og nu igen, hjemmeholdet, prøv lige med til, der er lige lidt snak blandt kørende, der lige fortæller, hvad er godt, det er lige.